Danskerne streamer som aldrig før, og mange annoncører oplever en stor effekt af videoreklamer. Det er bare ikke ligegyldigt, hvilke reklameeksponeringer du som annoncør bliver tilbudt i forhold til reklamernes kvalitet, placering og kontekst. Nogle videoreklamer vises helt eller delvist uden for skærmbilledet. Andre vises in-screen. In-screen betyder, at en reklame er synlig på skærmen. På TV2 Play vises 99% af reklamerne in-screen, fordi Play primært ses på den store skærm, hvor brugeren ikke kan scrolle reklamerne væk. Det giver en optimal synlighed, som gør addressable TV langt mere effektivt end andre reklameformater. Videoreklamer konkurrerer ofte med en masse andet indhold om opmærksomheden. Fullscreen af reklamer brugeren ser i fuld størrelse uden afbrydelser og uden de omgivede andre elementer. På TV2 Play ser brugeren mere end 90% af reklamerne i fullscreen. Addressable TV giver derfor imponerende muligheder for, at reklamen efterlader et endnu dybere visuelt indtryk og en brandoplevelse, brugeren husker. På sociale medier scroller brugeren hurtigt forbi reklamen, der ofte kun ses i et par sekunder. På TV2 Play kan vi fastholde brugerens opmærksomhed i meget længere tid. Completion rates også kaldet View Through Rates eller VTR, angiver, hvor mange, der har set en online videoreklame fra start til slut. 98 procent af reklamerne bliver set til ende på tv2Play. Med så høj en VTR er tv2Play derfor en effektiv platform, der øger chancen for, at brugeren forstår og husker hele reklamens budskab. Nogle medier viser videoreklamer uden lyd det begrænser budskabets muligheder for at blive husket. View med lyd angiver, hvor mange der ser en videoreklame med lyd på. Vi viser alle reklamefilm på TV2 Play med lyd. Brugeren skal selv aktivt ændre indstillingen for at se reklamerne uden lyd. Lydbilledet skaber stemninger, der rammer på et dybere plan. Derfor giver Addressable TV annoncørens budskaber gode muligheder for at lære sig i din bevidsthed. Det kan være svært at sikre sig, at videoreklamer på forskellige medier ikke bliver forbundet med brugergenereret indhold, der kan virke stødende og skade brandet. TV2Play er et brand-safe miljø, som betyder, at indholdet danner en tryg ramme om reklamerne. Derfor ser brugeren dem altid i en sammenhæng, som ikke påvirker annoncørerne med negative associationer. Og det er selvfølgelig optimalt for annoncøren, at budskaberne leveres i et trygt miljø som vi garanterer med Addressable TV. På TV2 Play forkæler vi reklamerne med optimale betingelser for, at de bliver både set, hørt og forstået. Reklamerne bliver set til ende, de vises indscreen og fylder hele skærmen. De bliver vist med lyd på i et brandsafe miljø omgivet af dansk kvalitetsindhold. Din reklame skal bare fortælle historien, så klarer vi resten.